Hvis en af dine nærmeste skuer psykisk ned, skal du ikke sidde og sladre, men i stedet blive ved med at holde kontakten. Støtte op og vise vej, hvem ved, næste gang kunne det være, det var dig. Folk er altid bange, fordi de ikke forstår. Rygter spredes hurtigt, og snakken, ja, den går, når en ven eller bekendt lige er havnet på psyk. Sladeren tager til bag den uheldige tryk. Folk snakker, og de snakker, de øjner sensationen. Alle har en mening om situationen. Jeg synes nok personen har været mærkelig på det sidste. Lyder det fra flere munde, og det er det mest triste. Hvis du synes at en ven ikke rigtig er sig selv, virker nede deprimeret eller andet, så er det vel på sin plads at du er der med din støtte og med råd. Stå parat til at høre på problemer og på gråd. Det er ikke noget tabu at have ondt i sit sind, så drop berøringsangsten. Prøv i stedet på at finde en måde du kan hjælpe den person der har det skidt. Lad være at tage afstand, det er ikke noget der smitter. Vis næste kærlighed og lidt omsorg, for det er svært at gå alene med problemer der går ondt. For det nu lad give en finger til den flok der kun bagtaler og spotter, som engang kaldte sig venner, men nu tæsser ligesom rotter. Hvis en af dine nærmeste skuer psykisk ned, skal du ikke sidde og sladre, men i stedet blive ved med at holde kontakten. Støtte op og vise vej, hvem ved, næste gang kunne det være, det var dig. Hvis en af dine nærmeste skuer psykisk ned, skal du ikke sidde og sladre, men i stedet blive ved med at holde kontakten. Støtte op og vise vej, hvem ved, næste gang kunne det være, det var dig. Det er så skide nemt at gå rundt og sprede rygter om mennesker der gennemgår de ting du selv frygter. Men drop det, tag og stop det, det er tankeløst og lamt. Og som sagt kunne du selv blive det næste der bliver ramt. Jeg husker dagene før jeg skrev min bog Patient. Jeg kunne ikke helt forstå at nogen ville være bekendt. At sladre om min fortid, det vedkom jo kun mig. Men når først man er kendt, jeg så prøver at være lidt kvej at score billig point med langt ude historier, mens de selv har travlt med at puste deres glor. Jeg er pinligt normal, men ham der han er tosset. Jeg foragter hele rosset. Step til mig og få losset. Der var særlig en nar, der bare ikke kunne holde munden. Alle skulle vide jeg var syg, jeg ønskede kun at lukke kæften på ham. For fanden jeg var træt af hans bagtaleri. Det var skamløst, det var plat. Men så kort efter at jeg havde skrevet min bog, og alle over enhver vidste jeg ikke var rigtig klog, så mødte jeg ham i bussen. Alt hans hårdmod var forsvundet. Kiggede ham i øjnene, han kiggede ned, jeg havde bundet. For nu var der ikke mere han kunne sprede sladder om. Jeg ynkede ham at leve i en verden så tom, at man gør sig interessant ved at sprede halve løgne. Overdrive bagtale, det er for usel i mine øjne. Hvis en af dine nærmeste skuer psykisk ned, skal du ikke sidde og sladre, men i stedet blive ved med at holde kontakten. Støtte op og vise vej, hvem ved, næste gang kunne det være, det var dig. Hvis en af dine nærmeste skuer psykisk ned, skal du ikke sidde og sladre, men i stedet blive ved med at holde kontakten. Støtte op og vise vej, hvem ved, næste gang kunne det være, det var dig.